Hej Jannik, hvad laver du? Jeg er lige ved at fylde fodautomaten. Hvorfor gør du det? Vi er jo sådan set ikke på vej på ferie. Nej, det er der ikke tid til. Nej, men jeg bruger fodautomaten hver dag faktisk. Det er sådan set det bedste for køjerne. Men kunne du ikke bare selv fodre en enkelt gang, når du kommer hjem om eftermiddagen? Jo, det gør jeg også. Der får de en stack af en slags, så holder jeg mig gode venner med dem. Men ved at lade fodautomaten sådan klare de daglige fodringer, så får de egentlig fodrer en masse gange i løbet af dagen, og det er bedre for fordøjelsen og jævn belastning på havedammen og filteret. Så det er den måde, det kører på her. Så hvad vil du anbefale? Jamen, vi anbefaler helt klart, at man bruger en fodautomat. Gerne til daglig, og i hvert fald i ferien. Og man kan klikke på linket her nede under, så kan man se vores udvalg.